Husk at like alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Så det er bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Så nu er det bare om at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Så det kan jeg køre hurtigere. Læg også tæn. Sådan der.